Hallo YouTube, og endnu en gang velkommen til den her video. Og i dag, der laver vi en ny serie, som vi simpelthen vil starte på, som hedder Lasse smager. Og i dag, der skal vi smage en Mountain Dew. Så ja, det gør vi. Prøv lige at åbne her. Se hvad farve det er. Det er sådan gult. Men Mountain Dew, vi prøver den. Den smager sådan lidt meget af citron og 7-Up. Ja. Og ud af 1 til 5 giver jeg den 4. Så det var alt for den her episode, så jeg håber, I nød videoen. Hvis I gjorde, smæk den like-button dernede, og så skriv en masse spørgsmål i kommentarerne, så ses vi.